Adam? Adam? How's I'm looking for my son. Where is he from? Denmark. Brødre fra Danmark. Jeg opfordrer jer til at komme herned og kæmpe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Han er her. Hvor er det? I Syrien. Han har sluttet sig til Islamisk Stat. I need to go there. It's too dangerous. It's the territory of ISIS. Og du ligner en PET-agent. Og du er den eneste, der ikke vil indse det. Shuf. Vi mistede ham for længe siden, skat. Der er ikke noget, du kan gøre ved det. Abu Said! Vi elsker dig. Så højt.